Jeg brækker mig. Sådan skrev Joachim B. Olsen fra Liberal Alliance for en måneds tid siden på sin Facebook-profil. Og det var en kommentar til, at SF havde foreslået, at alle fattige familier i Danmark skulle have julehjælp. Og det fik SF's socialordfører Özlem Cekic til at invitere Joachim B. Olsen med på en studietur, hvor de skulle ud og besøge fattige familier i Danmark. Og i dag var de så afsted. Velkommen, Özlem Cekic, og velkommen, Joachim B. Olsen. Tak. Özlem, allerførst, hvor har I været henne i dag? Jeg har været hos en familie, en enlig mor, som har angst og har stået for arbejdsmarkedet i rigtig lang tid, som er ramt af loft over kontanthjælp, og hun har 166 kroner til sig selv og sin søn hver dag til at købe mad, tøj, sko, hygiejne, fritid, medicin, og de penge skal så række til hendes dag. Og jeg har så ment, at hun var fattig, og det havde vi så en lang diskussion om, men der var Joachim desværre ikke enig. Jeg troede ellers, jeg kunne overbevise dig i dag. Joachim, før vi lige hopper ind i den debat, så skal jeg lige høre dig, fordi i sidste uge, der kunne man læse i aviserne, at du faktisk havde aflyst denne her Danmarks-turné. I dag har I så været afsted. Hvordan hænger det egentlig sammen? Jeg har aldrig aflyst den her turné. Det er Özlem også godt klar over. Da den her debat den kørte på sit højeste, der, som du rigtig sagde, inviterede Özlem mig ud og møde nogle, som Özlem kalder dem, fattige familier. Og det har jeg aldrig nogensinde aflyst. Efterfølgende aftalte vi så nogle debatter, hvor vi skulle ud og debattere, og dem har jeg heller ikke aflyst, men dem har jeg udskudt til et senere tidspunkt. Okay. Så der er ikke noget, der så det er historien bag, ifølge dig. Hvad har du fået ud af turen i dag? Jo, jeg synes, det har været en god dag. Altså, jeg er blevet bekræftet i det, som jeg har sagt hele tiden, at når man er på overførselsindkomst i Danmark, så har man en anstændig tilværelse. Vi har været ude at besøge en familie. Det er Özlem, der har valgt. Hun har ligesom haft serveretten. Hun kunne finde den familie, som hun mente bedst repræsenterede sit synspunkt. Og hun har så fundet en familie, en enlig mor, på kontanthjælp. Og jeg havde så bedt, det var det eneste kriterie, eller det eneste krav, jeg satte op, at jeg ville se et budget. Og det har jeg så fået at se. Det har vi også fået lov til at se. Vi ville jo ret gerne have været med jer i dag, da I var ude og besøge den her kvinde og hendes søn, men de havde altså ikke lyst til at komme i fjernsynet. Men vi har som sagt hendes budget, og hun bruger altså 7.400 kroner på husleje. Hun har en hund, hun ryger cigaretter, hendes søn går til fodbold, og når alle de her ting er betalt, så har hun ca. 5.000 kroner tilbage til mad og tøj og uforudsete udgifter til sig selv og sin søn. Özlem, er det en fattig dansker? Det vil jeg mene, og det mener vi også, fordi hun er ramt af loft over kontanthjælp. Hun skal få hverdagen til at hænge sammen for 166 kroner, hvor hun skal både købe mad, tøj, sko, drikkevarer, fritid, medicin. Og derfor så afskaffer vi de her fattigdomsydelser, og hendes barn er ikke det eneste barn. Der er 65.000 børn, der lever i fattigdom, hvor deres forældre ikke har råd til at købe lægeordineret medicin. Vi mener, at vi er nødt til at give dem en ordentlig økonomi, der gør, at de selv er i stand til at gå ned og købe lægeordineret medicin, i stedet for at de skal gå tiggergang hos kommunen. Mm-hmm. Hvad siger du? Er det her en fattig dansker? Jeg mener ikke, der er tale om fattigdom. Altså, nu har vi været oppe og besøge den pågældende person, som boede i en, synes jeg, meget flot lejlighed. Der var alt, hvad der skulle være. Der var stort fladskærms-tv, der var stereoanlæg, store højtaler. Det var en meget, meget flot lejlighed, som hun boede i. Det kunne på ingen måde betegnes som fattigdom. Og når Özlem snakker om medicin, det er med i budgettet. Det, hun har at leve for at købe mad for, det er godt 5.000 kroner om måneden. Det kan man altså godt leve for. Du siger nej, Özlem. Hvorfor det? Det er fordi, at hun har 166 kroner. Hvis man deler de her 5.000 op, så svarer det til 166 kroner om dagen til at leve for. Mm. Jeg mener, at vi skal skabe et samfund, der gør, at man ikke skal gå tiggergang hos sin familie, som hun gjorde, hvis barnet skulle have nye sko, eller hos de her hjælpeorganisationer. Jeg synes, når vi lever i et velfærdssamfund, og vi kalder os for selv for et rigt samfund, så skal det være muligt, at man kan gå ned og købe sko til sine egne børn. Og derfor afskaffer vi de her ydelser, fordi vi synes ikke, det er værdigt, at der er 65.000 børn, der lever i fattigdom. Den linje har den tidligere regering kørt i 10 år. Og antallet er fattige sted. Vi ønsker en anden linje. Vi ønsker en håndtrækning. Özlem siger det samme hver eneste gang, vi er ude at snakke. Ja, hun mener vel det samme, som hun plejer. Ja, og hvad er problemet i det, hun siger? Problemet, der er i det, som Özlem hun siger, udover at vi står med et budget her, hvor man altså på en kontanthjælp har råd til at have hund, man har råd til at ryge hver måned, man har råd til at sende sin dreng til fodbold. Det synes jeg er fint. At man skal have råd til jeg siger ikke, at det ikke er rimeligt, men jeg siger, at det har ikke noget med fattigdom at gøre. Altså, så lever man anstændigt tilværelse. Man lever
af statens penge, man lever af andre folks penge, så synes jeg, det er anstændigt. Men det, som er værd at holde fast i det her også, det er, at der var grund til, at man indførte det her loft over kontanthjælpen. Det var ikke for at genere folk. Det var jo fordi, at det ikke kunne betale sig for folk at tage et arbejde. Man fik simpelthen for lidt ud af det, og det er det, der er tragisk, når regeringen fjerner det her. Altså, de gør det jo med de bedste intentioner, de vil gerne være de gode, men regeringen siger selv, at når man fjerner det her loft, så betyder det, at 3.000 færre kommer i beskæftigelse. Det vil sige, at den lovgivning, som man nu indfører, synes jeg meget tragisk, gør, at flere mennesker kommer på kontanthjælp. Det er ikke en ansvarlig socialpolitik, men før vi lige diskuterer det her videre, så lad os lige blive ved det her budget, fordi vi har faktisk haft det med på gaden i dag og spurgt forskellige danskere, vi mødte, om de synes, at der var tale om en fattig familie eller ej. Lad os lige se, hvad de sagde. Og det her, det er hendes budget. Vil du sige, at det er en fattig dansker? Ja, det vil jeg sige, hun har 5.031 til at leve for. Ja, når hun har betalt de her ting. Ja. Husleje, søger. Det er temmelig stramt. Og jeg synes, det er tydeligt, hun er fattig. Hun er en lille tand over at være fattig. Ja. Hun betegner hundemad og cigaretter inden for hendes udgifter. Det kunne hun måske godt lige undvære. Nej, jeg synes ikke, hun er fattig. Det er egentlig, hun har jo 5.000 til mad, og hun er 2. Det burde man godt kunne klare mad for en 2-3.000, så har hun jo stadigvæk lidt at rute med. Så men, altså, hun er jo da ikke rig, men hun er jo også på kontanthjælp. Jeg tænker, den er svær at klare sig for. Den løber lige rundt og slæver lige rundt, men der er ikke meget at gøre godt med. Altså, jeg vil ikke sige, at hun er en af dem, der har hårdest brug for penge lige hende her. I hendes tilfælde. Jeg tror, der er andre, der lever på et strammere budget end hende. Jeg har nogle måneder, hvor jeg heller ikke har så meget at rute med. Vil du sige, at du er fattig? Nej, det vil jeg ikke. Nej. Hvad siger du til de her reaktioner på gaden i dag, Øslem? En af dem siger, hun er nok en af dem, som er ikke mest fattig. Og det har hun jo ret i, fordi at dem, der er ramt af starthjælp, de får det halve af kontanthjælp. Så der er nogle mennesker, som er langt, langt fattigere. I forhold til, hvad er det? Altså, jeg vil ikke skændes med dig. Det har vi gjort hele dagen. Men så lad mig stille et andet spørgsmål. Hvor skal grænsen gå for fattigdom? Hvornår er man fattig? Ifølge dig, Øslem. Og det er det, der er rigtig interessant at diskutere, fordi Joachim mener jo ikke, at man kan være fattig, hvis man også samtidig ryger og har en hund. Og men hvad mener du? Du mener godt, at man kan være fattig, men hvor går grænsen hen? Vi skal få lavet en fattigdomsgrænse, fordi hvis vi ikke skal have den her debat hver december i forhold til, hvorvidt de skal have julehjælp eller ej, så er vi nødt til at sætte en grænse, som skal sættes af eksperter, så den kan overleve enhver siddende regering. Så vi har et ansvar i forhold til de 65.000 børn, der lever i fattigdom. Og den grænse skal sættes, så vi kommer udenom den her snak. Men hvor går den grænse? Når du ved, at der er 65.000 børn, der lever i fattigdom, så må du også vide, hvornår man ikke er fattig længere. Hvor går grænsen? Altså, der er mange forskellige måder at opgøre fattigdom på. Jeg synes, man er fattig, hvis man ikke har råd til at købe lægeordineret medicin, som penicillin. I hendes tilfælde, hun fortalte, at hun havde... Det er jo budget, Øslem. Ja, det står jo her. Det er med i budgettet. Det er før de 5.000 kroner har købt mad for. Så det er noget pjat, du siger, hun ikke har råd til det. Det er jo hendes budget. Det er hende, der har givet os det. Altså, vi skal nødt lyde som et gammelt ægtepar, der sidder og skændes. Det her 70 kroner, det svarer til det astmamedicin, hendes barn får. Hun fortalte jo, du var der jo, da hun sagde, hun havde fået lungebetændelse, og det koster 60 kroner den her penicillin. Hun var nødt til at spørge sin familie. Jeg mener så ikke, det være, vi skal have ryge for lidt mindre den måned, og så have råd til at købe sin medicin. Men det er jo medicin. det, der er interessant. Altså, hvor går grænsen? Behøver hun så have en seng, Joachim? Kan hun ikke bare sove på en madras? Behøver hun overhovedet at have holdt børnefødselsdag? Kan hun ikke bare nøjes med at give en... Lad os stille Joachim B. Olsen spørgsmålet. Forhold dig nu til det her, i stedet for at komme med alle de der eksempler. Det her, det er jo virkeligheden. Du vil invitere mig ud i virkeligheden. Det har du så gjort. Ikke, så har vi så set en person, som når de faste udgifter er betalt, når hendes husleje til 7.400 er betalt, når hendes el og varme er betalt, så har hun over 7.000 kroner at leve for. Joachim, hvornår er man fattig i dine øjne så? Jeg synes, at det er absurd at tale om fattigdom i Danmark. Et af verdens allerrigeste lande. Nede på, der hvor der står 5.000 og et eller andet kroner nu, hvor lidt skal der stå for, at man er fattig i dine øjne? Det er jo fuldstændig uinteressant, fordi det her det, der står. Det her, det er virkeligheden. Det her, det er en dansker på kontanthjælp. Det er den, som Øslem har fundet, og det, som er essensen i den her debat, det var, at Øslem vil invitere mig ud og vise en fattig dansker. Og så har hun så fundet en person, Øslem har haft serveretten, hun har fundet en person, som har et rådighedsbeløb hver måned på over 7.000 til at leve for. Det synes jeg ikke er fattigdom. Jeg siger ikke, at det er en dans på roser, men jeg synes, at når man lever af en kontanthjælp, man lever på offentlig forsørgelse, så er det en anstændig
tilværelse. Man bor i en lejlighed i det indre København til 7.400. Så du mener, det synes jeg at den her familie lever anstændigt? Helt kort til sidst. Hvad siger du til det? Altså, når Karina i dag sagde 166 kroner, var ikke nok til, at hun både skulle købe mad, sko, tøj, drikkevarer, medicin, så mener jeg, at vi som samfund har et ansvar for at række hånden ud til hende, så vi kan trække hende op, i stedet for at presse hende ned. Så når Karina siger, at det ikke er nok, så er det bare det, vi skal forholde os til, og så give hende flere penge. Vi kommer ikke det her nærmere. Der er vist ikke rigtig nogen af jer, der har ændret standpunkt i dag. Heller ikke herinde i aften. Tak skal I have, begge to. Det vidste jeg. Det er jeg også. At nu vil du med ud, det vidste jeg. Tak.